102, er det ikke dig, mand? What's up, James? Ja, oh, fuck you, James! Ja, no! Skal du ikke ud og passe fuck vejen? Fuck you, bro. Hvad? Get the shit off me, bro. Skal du ikke ud og passe din vej? Det klarer alle de andre. Fucking idiot. Åh, oh, for helvede. Ja, så den fast, eller? Ja, den sad fast. Wow. Yeah. Velkommen til tuneren. Hvad fuck er det okay. Her? Hjælp! The hell? I'm so confused, bro. Yes. Ja, sådan kunne man også gøre. Ja, jeg kan man ikke gider se på folk. Jeg kan tune alt muligt nu, det er klart. Aha. Yep, nothing happened, bro. That's awkward. Så bliver man bare visiteret af en eller anden purgivet, mand. Det kan der ikke noget til. Tiddle. Åh, mand. Payday, mand. Så flygte okay. Den bare. Ja, yeah, let's go, bro. Tiddle. Ej, lad mig være, mand. What the fuck? Let me get both of them. No, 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 what the fuck, man? Hvad fuck? Hallo, stå lige stille. Jeg skal ikke gøre noget som helst. Hallo, mand. Hvorfor fuck? Huh? Jeg forstår ikke det her. Hvorfor fanden får du ikke din strips af? Ah, sådan der, mand. Jeg har min strips af. Stop med at give dem på, mand. Ja, i min øjne havde du dem stadig på, mand. Undskyld, hvad siger du? Hvad sagde du? Fuck no, James, go away, you fucking no! Fucking jeg hedder Patrick, hvad da? Fucking ballhead, fucking asshole. Hvorfor har du rundt med så meget? Fuck you, bro. Med så meget hvad? Du har tre kokainblade på dig, og et skumblad. Fuck you, James. Åh, for helvede. Hvad mener du, jeg siger ikke? Det er sgu da taget for fuck you, bro. Og den er nok også lige for dig, ikke? Ah. Jo, det gør jeg. Okay. Du sigter dig ikke for den, fordi du har så lidt. Du står en visitation, så... Slå han der lige? Ja, vi er venner. Det er klart. Ja, okay. Hold kæft, idiot. Vi er venner, ikke? Ja!